rigtigt nok blevet december, og juletræet er pyntet. Hvis du ikke kunne være mere ligeglad, så kan du glæde dig til at se danske film på Zulu alle hverdage, helt uden jul. I aften kan du se Lone Scherfis dormefilm Italiensk for begyndere. Ecco il concessionario. Lua un retina di capelli. Taler du italiensk? Altså, hvad synes du selv, det lyder som mig, professor? Hvad sad du i spjældet for? To tankstationer på Hotel Kongens Ege i Randers. Det var det, jeg blev bostet. Men jeg går til italiensk. Pulire. Pulire. Potiere. Potiere. Signor Mortis. Og det er i aften kl. 20:55. Posso avere una jolly. Glædelig Zulu.